Ja, goddag og velkommen til en video her den 26. i 8. 2011. Hej, ja, hej. kære seere. Hej. Og Nikolaj, han sidder, skulle han gerne, herovre for, ja. Tror jeg har ham med her. Vi prøver lige at gå. Håber jeg, og du skal ikke vende mig på hovedet. Det ved jeg ikke, om jeg gør. Jeg kan ikke fortælle dig, om jeg vender dig på hovedet, eller hvad fanden jeg gør. Og Mia må vi ikke glemme. Nej, Du sidder der. Hej med dig. Hej. Hej. Og det her det er så en ganske almindelig eftermiddag på Blindeinstituttet, en fredag eftermiddag, hvor vi sidder udenfor. En af de varme for en gang skyld. Ja, en af de varme, og det har vi så benyttet os af. Vi har valgt at sætte os udendørs ud i den dejlige have, for at nyde det dejlige vejr. Ja. Jeps. Og bænken virker. Ja, den knirker, og Meget fantastiske nu går jeg rundt her. oplysninger. Og her har vi Mia. Igen. Ja. Mia er i centrum, tror jeg nok. Ja, Ja, det er spændende det her. Og jeg ved, man er spændt på, hvad du får filmet herovre. jeg er også meget spændt på, hvad det er, der... Og der stod en Der stod så en stol, som jeg så pandede ind i. Og et bord. Ja. Nemlig rigtigt. Men det er alt en vældig hyggelig Og eftermiddag. herover så er Nikolaj. Ja, det er hyggeligt. Ham der er paddehatten. Ja, hej Nikolaj. Hej. Hej. Og så paddehat. Ja, så er paddehat 2. Ja, og 3. Og 3, Ja. ja. Lige præcis. Ja, det er jo flot. Ja, det er vældig fint. Men ja, jeg ved ikke, hvad man skal sige til sådan en video her, udover at vi bare stener for vildt, men det er jo så det. Og det er det, vi gør. Ja. Der er Det vi. er en dejlig dag i Tuttens have. Ja, det er det. Og der er lidt vind på, det må Ja. vi ikke... Det er ikke, Det er ikke dårligt. det er ikke dårligt. Nej. Nej, det er sådan lige ikke. Det er rigtig Så det... Au. Nu skulle jeg lige hække her. Nå, men til jer derude, så kan jeg så fortælle, det kan være, der kommer mere fra min side, eller vores side, eller et eller andet sjovt. Ja, det er trækløver det her. Det er trekløver, ja. Vi andre vil sgu også have copyright på dem der. Jamen, det får I da også. Nå ja, Ja. Hvad tænker I? det er ikke så meget sådan. Nej. Ingenting. Nej. Men skulle billederne her vende på hovedet, så Så er det bare det. er det... Så må I bruge et omvending. Så må I se den i et eller andet... Så kan I stille jer på hovedet og se den. Så skal det Så må I stille jer på hovedet og se den, ja. Så skal det nok blive godt. Ja. Det lover jeg. Ja, det ved jeg ikke, men det håber jeg for jer i hvert fald. Nå, var det ikke det? Jo. Jo, lige Inden præcis. du trætter resten Publikum. Af publikummet, med din... lige præcis. Så I må have det godt derude. Ja. Og på snart igen Fortsat hør. god dag. God dag, hvis I da har haft det indtil videre. Ja. Ellers så er det bare Ellers er det bare ærgerligt. dumt selvfølgelig. Det er irriterende, Og hvis I ikke har ærgerligt, haft fordi det. det har vi andre Ja. haft. Det har været en dejlig dag. På trods af DSB's forsinkelser, men for mit vedkommende, det er jo ikke noget nyt. Så det kender vi jo alle sammen. Slut herfra. Ja. Hej hej. Bænken. Ja,